Hej og velkommen til vloggen i dag. Som I kan se, så er vi tidligt op, eller tidligt, klokken den er 8. Lidt over 8, og vi er på vej op til stationen, for vi skal til Nyborg og over til kvindemennesket. Vi er på vej til Nyborg i hvert fald. Det skal vi nu her. Jeg er lidt ødelagt i kroppen. Jeg sover på sådan en rigtig tynd madras. Så jeg kunne mærke gulvet hele natten. Fuck, det var tæt på ens morgenmonster, der lige var gået i stykker, mand, fordi den lige knakkede ind, jeg nåede at få den der. Fuck, mand. Der galopperede mit hjerte lige en ekstra gang, mand. Slog lige en ekstra gang der. Shit, mand. Jeg fryser. Starting in my soul. I had enough. I'm falling. Couldn't have it all. In the sweet. Det bliver lidt langt, så meget mere, man. Så er bloggen på vej ud, og nu vil jeg lige få lavet et thumbnail, og så... Ja, så ved jeg sgu ikke... Hvad for sat af min krop, man? Jeg er ødelagt. Jeg har redigeret sygt længe nu. En video til Benjamin, og det tog åbenbart længere tid, end jeg lige havde regnet med. Så klokken er allerede ved at være 6. Så nu skal vi ned og finde noget mad. Jeg tror, det bliver noget sushi, og jeg skal lige have noget energidrik. Så lad os komme ud i kulden og købe det nu. Ej, det ser fint ud. Tak for det. Og der var lige, jeg gik lige en time, halvanden time før jeg var mad, så nu går vi lige ind og køber lidt øl i stedet for, imens vi venter på, at det kommer blive færdigt. Så har vi været nede og købt noget snol, og nu må vi må jo vente til der aftensmad, fordi det der fucking, det skal tage 100 år for at lave nogle par sushi-ruller sammen, mand. Jeg skal aldrig have sushi igen, men ja, så går jeg op og redigerer igen. Så vi kommer ned her, men... en times tid, når der er mad. Så var der endelig fucking mad, mand. Så skal der spises! Og jeg har ikke fået filmet en skid i dag rigtigt. Jeg har bare siddet og redigeret video, og det er faktisk lige blevet færdigt med, når vi har uploadet nu. Og nu sidder lige og spiller Clash Royale. Hvis I kender det. Jeg er sygt god til det. Ja, jeg vil hoppe i seng nu, når jeg lige skal lige klare den her match her. Et sekund. Ja, jeg vil hoppe i sengen, når jeg er med det her, så går vi ind og ser nu, hvad det minder høns, hvad det vi skulle se. Klokken den er faktisk kun, det er 10, lidt i 10, så kommer faktisk nogenlunde tid i seng i dag. Men det er fordi, jeg er så produktiv og så god. Fuck, jeg owner i det her lige nu, mand, jeg river ham rundt. Han har ikke engang været nede og røre min tårn rigtigt endnu. Men sådan owner man. I Clash Royale. Kan lige åbne en chest. Nå, men jeg vil slutte bloggen her for i dag. Og så se, jeg fik en giant chest. Det er ikke lige hver dag, man får det. Nå, men jeg vil slutte bloggen af her for i dag. Jeg håber, I er nødt at se med. Og så ses vi i morgen. Til endnu en lækker. Ej, det kunne jeg synes, jeg lige slutte af med at åbne lidt den der. Fuck dem. Sushien var god. Vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Hej hej.